skabe nogle gode boliger, der løser nogle miljømæssige problemer. De skal være mere energirigtige, de skal være fleksible, så de kan ændre sig over tid i forhold til, at familien ændrer sig. De skal give muligheder for involvering og samskabelse, sådan at man får et godt liv. Hvad er håbet for almene boliger? Hvorfor skal de være der? Hvorfor skal den boligform fortsætte? På det punkt er jeg jo beton socialdemokrat. Jeg synes, det skal være sådan, at boligforeningerne, ligesom det har været meningen i 100 år, skal være gode boliger til almindelige mennesker. Er det sådan, at de almene boligområder skal sørge for at følge med og hænge på, sådan at de kvalitetsstandarder, alt muligt dagligliv og hvad de øvrigt brander sig på, ikke kommer for langt væk fra resten af boligmarkedet? I mine øjne er de almene boliger nødt til at være mindst lige så gode, hvis ikke bedre. I praksis er de i mine øjne i Aarhus, at det, der bliver bygget og er nyt, er de bedre end det, der det private marked bygger til almindelige mennesker. Og så lige 33% billigere. Og som der blev sagt fra scenen i går fra Jacob Bundsgaard, så er de innovative løsninger, de kommer der, hvor der bliver bygget alment. Et af de ord, der bliver sparket meget rundt, kan man sige, de her år, det er jo fleksibilitet. Man taler samskabelse, og man har den her idé om, at ting skal kunne bygges om for din stol. Hvor realistisk er det? Altså, i forhold til at sige, nu går vi ud, vi bygger det fandme, der er ikke legeplads eller betonbane, vi kan lave nogle rigtig gode løsninger fra starten, take it or leave it, bum, det kan vi kontrollere, det kan vi kvalificere. Over for at sige, det skal være åbent, det skal være fleksibelt, vi skal holde alle der åbent. Jeg tror, det er et spørgsmål om forståelse og indstilling og holdning, fordi det her med, at der er blevet bragt på banen, det her med det fleksible, at der forstår man det som nybyggeri. Mm-hmm. Men det kan jo lige så godt være renoveringen af det eksisterende. Det er jo bare at starte med indretningen af rummene, der bliver fleksible, kan transformere sig over dag, over tid. Facader, der åbner op og bliver nybyggeri, kan ikke bare være de interne skoæske rum, vi bor i, der transformerer sig, men det kan jo være hele bygningen. Altså i dag er der ved at blive bygget bygninger i kæmpe størrelser, hvor facader, altså hvor hele bygningen åbner sig om dagen og lukker sig om natten. Vi skal ikke opfinde nye boformer. Vi er mennesker, som har helt basale behov. Vi har brug for fysiske rammer, en base, hvor vi kan føle os hjemme. Så hvorfor skulle vi ikke tillægge de her fysiske rammer langt større betydning? Vi må simpelthen erkende, at ikke alle kan bo det samme sted i midtbyen. Derfor tror vi, at vi er nødt til at lægge mere fokus på at fjerne diskussionen fra beliggenhed og i stedet fokusere på boligkvalitet. Jeg er meget enig. Det er nemlig generelt et stort problem, at vi tror at generelt, hvad enten det er almene bolig eller bolig at bygge generelt, jo i bund og grund bare bygger kvadratmeter, der er stablet vertikalt. Vi har fuldstændig misset, fordi det kun er penge, det handler om, har vi fuldstændig misset den her tænkning i rummelighed, kan man sige, altså i kubikmeter i stedet for i kvadratmeter. Det er sjovt, at vi alle sammen snakker om, hvor mange kvadratmeter der er, men det handler jo i bund og grund kun om penge, frem for det handler om det liv, vi gerne vil leve. Det er jo, hvis man sætter det hele lidt på spidsen, så er det jo, kan man sige, lidt skotøjsæsker, vi alle sammen bor i. Og jeg har rigtig nok ret i, at det jo, vi har brug for de her basale behov, men vi har måske ikke brug for soveværelset hele dagen, og derfor kunne det transformere sig til at være noget andet i løbet af resten af dagen. Så hele det blik på at kigge på arkitekturen og designet som det, der kunne løse alle de andre problemer, vi står med i denne her, i de her dilemmaer, er en stor kvalitet. Kollektive boformer er vejen frem. Hvad skal man sige, det overordnede tema for de her almene boliger skal være, ikke så meget, hvordan man egentlig bare får folk til at bo et bestemt sted, men hvordan man skaber det gode liv for alle beboere. En af de ting, vi tænker, det er, at det handler om at få lavet boligområderne til mikrobyer, kan man kalde det. Men der skal være plads til både altså, at bo og leve og drive erhverv og forskellige kulturelle aktiviteter. Pointen er bare, at det er det, der skaber fællesskabet. Det er de arenaer, som vi mødes i, når vi ikke bare bor inde hos os selv. Og vi vil gerne fremme det her fællesskab, fordi vi tror på, at det faktisk er det, folk gerne vil. Selvom der bliver sagt fra panelet tidligere også, at det bliver svært at lave de her kollektive boformer, så tror jeg egentlig bare, at det er, fordi man har nej-hatten på. Fordi folk vil gerne de her kollektive boformer. Man ser, at madklubber for eksempel er noget, der eksploderer. Det kommer hele tiden. Det lyder ulækkert. Nå, du mener, du er abstrakt, så... Ja, nu forstår jeg. Jeg fik nogle mærkelige billeder. Ja. Gult hold, værsgo. Hvad du bruger madklubber til? Nej. Jeg kan godt tænke mig, at I kiggede lidt på virkelighedens verden i form af beboerne i den almene sektor. Det er sådan, at 67% af beboerne i den almene sektor, det er faktisk singler. Så hvordan kunne man egentlig indrette det, så vi slipper for at se de her familieboliger med en hel masse børn, der ikke er der?
Hvordan kan vi egentlig tage højde for de her singler og de særlige behov, de har? Det kunne være interessant. Vi vil gerne rive hovedet af, man siger, tanken om, at alle skal have hver deres ligesom, facilitetspakke. Så vi vil begynde at lave nogle boformer, hvor man går tilbage til at have, jamen det kommer til at minde om kolleger i virkeligheden. For eksempel fælleskøkken, hvor man så, kan man sige, kan bo og så komme hinanden ved i nogle fællesmiljøer. Ude i Ørestaden, der er det meget hønen og ægget, ikke? Altså hvad kommer først? Vi beslutter så at bygge et field, som er indkøbscenter, som vi kan køre ind i, fordi det er skide smart, fordi ham der ejer det og tjener 8 milliarder på det, han tjener endnu flere penge på det. Og det er jo der, vi er. Så længe vi ikke får ændret det, så bliver det rigtig svært, fordi bare som eksempel, så kunne Fields jo være sprunget i luften og lagt som det nye verdens længste strøg ned ad Ørestads Boulevard, butikker ind under metroen på den anden side, så havde du butikkerne med det samme, for det var det første, der blev bygget, og så ville folk flytte ind i boligerne. Men du gør også det ikke modsat. Du lægger alle butikkerne inde i en klods, der ikke er nogen, der gider gå ind i, som ikke er et lokalt miljø, og så prøver du at få bygget nogle boliger, som folk skal flytte ind. Det er jo meget sjovt, ikke? For det er jo ikke det, vi prøver at gå væk fra i mange steder, ikke? Altså blandt andet Gellerup har jo hele ideen med at renovere Gellerupparken er jo faktisk, at det ikke skal være en by i byen længere, det skal være en del af den større by. Og det var egentlig også mit spørgsmål til statskundskaberne, jeg tror det var dem, der sagde det, ikke? Hvad deres tanker er om det her med en by i by, ikke? Om ikke det er bedre, at man har et boligområde, som er en del af en større by. Jeg tror godt, de to ting kan supplere hinanden. Fordi det er klart, at man skal ikke skabe et miljø, hvor miljøet lukker sig om sig selv, og det er jo det, der har været problemet i Gellerup. Men boligområder og boligkvarterer har unægteligt altså en eller anden form for, hvad skal man sige, samlende kraft på en eller anden måde. Jeg er fra Viby, eller jeg er fra Gellerup for eksempel i den sag. Altså du kan ikke sige, at et område bare er en del af byen. Det er også noget i kraft af sig selv. Jeg kommer fra et lille samfund, hvor vi bor i almen boligbyggeri, og vi har igennem de sidste 10-15 år forsøgt at få os og hele den del implementeret i byen. Og det har været et kæmpe stort arbejde, som man skal passe på. Hvis ikke du har hele byen med i det, så dør du faktisk, fordi så bliver du udskudt, og du bliver, om det er dem, der bor der, og det er dem, der er sådan, ikke også? Og der bliver noget åbnet op ude os, og det bevirker, at byen pludselig ser på de mennesker, der bor dernede, på en helt ny måde, og på en meget positiv måde, og vi får en meget bedre bofællesskab i det hele taget, også sammen med byen. Thank you.